Oh! Oh, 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 oh! Det er løgn! Det er sgu da shike. Er det ikke? Satan shike. Er det okay? Åh, det er... Hallo? For satan. Nej, den er ikke god. Skal lige have... Kan du ikke... Prøv at skulle lige at ringe til hende. Jeg tror ikke, der er læger. Er det ikke det? Jeg har i hvert fald ikke mødt nogen i dag. Fuck. Jeg tjekker lige, om hans bil overhovedet kan køre. Det kan den ikke. Det kan den ikke. Vi skal have Bugo noget så. Ja, men kan du... Nej, ved du hvad, jeg ringer sgu lige til Bugo og siger, at han skal hente bilen. Så kører vi sgu lige shike på hospitalet en gang. Jo. Yep. Hvad shike kan du gå? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare ikke, om jeg tør... Bilen. Okay, Mads, er den låst op, så kan jeg lige bakke den helt over. Bugo. Er du her? Bugo. Ja, så bare køre ham ned på hospitalet, så så tager jeg sgu... Det gør jeg. Så hvis du kan gå lige hen til den der dør, så går det. Gider I virkelig det? Ja. Så for satan. Oh, shit. Jeg kører, Mads. Der stod en sten. Det var du ude at køre stærkt, eller hvad? Ja. Og så var der sådan nogle folk, der holdt stille på motorvejen. Ja, den er ikke god. Nej. Ja. Nå, så må vi fandme få dig dernede, uden at køre galt. Ja. Har du sel på? Ja, det har jeg. Det var godt. Jeg tror, jeg så, jeg var helt oppe at køre 448. Ja, okay. Men jeg nåede da heldigvis at bremse, inden jeg ramte stenen. Ja. Ja, med 400 km i timen i din sten, så tror jeg ikke, du var i live længere. Nej. Vil du have, jeg skal gå med ind, eller... Hvad? Du behøver ikke vente på mig, men du må gerne lige følge mig derind. Ja, jeg går med ind, så. Kom. Sharik? Ja? Jeg kører også tilbage til Antonis. Det er der, din bil er. Okay. Men tusind tak for hjælpen, da. Ja, selvfølgelig. Fandme dejligt, da der kom nogen forbi. Hvor længe har du ligget der? Jeg tror måske, det ved jeg ikke, 7 minutter. Ja, okay. Må man godt være topløs inde på hospitalet? Ja, det går da. Ja, når man ikke har andre muligheder. Jeg kørte 448. 448? Ja, jeg hvad siger du kørte? Jeg nåede heldigvis at bremse. Hold da kæft. Hvad så, mand? Jeg vidste da. Hvad så, Shaik? Hvad så? Har du set, hvad jeg er lige blevet, mand? Hvad satan? Mekaniker. Shaik, hvor fandt du det der bælte henne? Hvad har dig, mand? Hvad fanden er det, de laver derop? Jeg tror, han hopper nu, fordi jeg har lige snakket med ham. Hop. Kan vi godt aftale noget body tequila bag os? Nej, det har jeg lige gjort med Amanda. Har du? Ja, ja. Kom nu, hop nu, Christian. Hvad tror du, vi lavede på vejen hernede? I bilen, eller hvad? Ja. Det kræver bare øvelse. Ja, okay. Ej, hvorfor hopper han ikke endnu? Hey, jeg så han står og snakker med en, som der prøver at tale ham fra det. Hvad er det, at vi alle sammen går op? Han er så klar for. Fire står, fire fem mennesker op. Hvordan kan vi hjælpe ham? 100 på, han har kun lavet den reklame for at få opmærksomhed. Jeg tør ikke kigge væk. Jeg tør ikke engang kigge, mand. Hvis jeg kigger væk, så er det bare for sent. Hvad koster sådan en reklame, mand? Hvis jeg ser dem hoppe nu, mand, jeg tror fandme, jeg får lov. Skal man have penge på sig? Nej. Nå, jeg laver fandme reklamer og siger, du tør ikke. Jeg tror, hvis de hopper, ikke også, så tror jeg fandme, jeg falder. Nej, jeg kan ikke engang kigge dig. Ej, hvad laver han der? Han laver flyvemaskinen. Det er... Han spreder vingerne. Hvad fuck? De tager den gode bil. De tager din bil nu. De tager den gode bil. Hallo? Hvorfor går man ikke op og så klasker med sådan en fucking falsk ham bøjde? Så må jeg heller lige parkere den bil oven, ikke? Oh shit. Nå. Er det ikke så perfekt. Den holder rimelig meget ulovligt på gaden. Jeg kan godt flytte den, hvis det er. Jamen, det må du meget gerne. Jeg kan godt lige flytte min ladvogn for dig, så kan du parkere din bil. Jeg flytter den lige. Nej, han gør det nu! Nej! Åh, han hopper! Nej. Ej. Ja, vil du have benet, eller hvad? Ej, I believe I can fly. I believe I can touch the floor. Du skal bare ikke gøre det for akavet. Det gør jeg heller ikke. Det kunne jeg ikke finde på. Jeg siger, at han er rig, og så at han har en stor tissemand. Det falder alle piger for. Goddag. Hej. Velkommen til. Tak. Hey Kasper. Hvad? Det er Kasper. Ja. Følg med mig her.
Så så kan I lige få en kop kaffe. Du er velkommen til. Jeg laver sgu lige en kop kaffe til dig. Sådan der, vær så god. Ja, tak. Ja. Jamen, hvad synes du egentlig om stedet hernede? Det er fint. Det er jo egentlig Kasper, som har betalt for stedet. Han går jo rundt med mange penge. Så han køber lidt steder sådan her og der og alle vegne. Så putter han en masse penge i, og så tjener han penge på, ja, folk leger det og sådan nogle ting der. Så han har mange penge. Han har rigtig mange. Nu, hvis du kan lige prøve at komme med her. Hvad? Hvis du skulle vælge en af de her to kontorer, der passer mest til dig. Altså bare sådan, bare et spørgsmål lige hurtigt. Hvad for en skulle det så være? Den højre eller venstre? Der var jeg sgu ligeglad med, hvad det var. Er du det? Ja. Kasper, han har kontor derinde. Du kan se, at det ligger mere centralt. Ja. Så det betyder, at han har meget mere at sige. Mhm. Ja, du kan se katalogerne her. Det er Kasper, der har lavet dem selv. Han er god til sådan noget der i Photoshop, og så printer han det ud. Hvis du lige bliver stående her, så går jeg ind og henter ham herinde på kontoret. Han er sikkert ved noget rigtig vigtigt herinde. Ja, jo. Det er når så har han en stor tidsmand, Kasper. Du har gæster, du har gæster. Jeg er faldt i søvn. Du har gæster, hun er herude. Der er lige middags, jeg mener vigtige ting, jeg tog mig til. God dag. Nej. Hej Mie. Hvad så? Kør det. Totalt. Ja, det er forvirrende endnu. Det var noget med en Saint Fandel bin. Kan det passe? Altså, jamen, hvor har vi egentlig vores køleskab til når vi får gæster og sådan noget? Det kan da ikke være rigtigt, vi kun har en kaffemaskine. Nej, vi har et køleskab inde på kontoret der til højre. Du har selvfølgelig også mini fridge inde ved dig. Det var om I var okay efter det i går også. Jeg kan sige, at Mia, du ved jo godt, hvordan jeg havde det, men... Ja. Det er lidt bedre nu. Jeg ved ikke, om I ikke kendte ham eller noget. Jo. Vi har haft en lille kopiering med ham. Nå. Jeg har ikke rigtig kendt ham, men altså... Nej. Det er flink nok nu. Men efter du også faldt ned i går fra broen, så havde jeg tænkt, at vi lige skulle... Giv mig lige 2 sekunder. Han har nok glemt nogle penge derinde, tror jeg. Det var nok det, han kom i tanke om. Men som I kan se, det er et stort område, det her. Det er faktisk Kasper, der har designet bygningen. Jeg ved ikke, om du drikker, men gæsterne skal da ikke tørste, Shai. Ja, værsgo, Shai. Tak for det. Jeg tænker, en lille en jo, det er jo næsten ved at være fyr aften, kan man sige. Det er det, ja. Nå, hvad har I så lavet i dag? Det er ikke rigtigt noget. Ikke en skid? Nej, altså, vi kørte på cykel ud på motorvejen. Ja, Nogen døde ikke. Jeg døde ikke, ej. Hvorfor undrer det mig ikke? Nå, jamen jeg ved ikke, om man kan sige skål på det, men skål. Jamen skål. Vin, hvor er den vin, jeg... Vin? Shai, hvor er den vin, jeg har købt til 40.000? Den er ude i baglokalet. Den var derhen. Skal jeg hente den? Jeg kan godt lide det. Nej, den skal ikke bruges endnu. Ikke nu. Jeg tænker, når vi holder... Jeg tænker faktisk på at gemme til vinderen af, hvad vi snakker om, du ved. Nå, ja. Jeg ved ikke, om du kan huske det. Det kan jeg godt. Har vi egentlig fået styr på ham der skulle komme og gå rent og sådan noget? Nej, det skal jeg nok finde ud af. Det skal du ikke tænke på. Du har nok at se til, jo. Ja. Du skal jo tælle penge og alt muligt. Det burde jeg måske også hyre nogen til. Men apropos pas, pas, så er der nogle stjerner deroppe. Så jeg hørt, at der kan man slet ikke komme hen. Men hvis man tager op på en bakke eventuelt med noget Saint Fandel vin en dejlig sommeraften sammen med Kasper, så kan man se stjernerne rigtig tydeligt. Det var forslag, jeg lige... det kan I jo sådan... Er der ikke varmt herinde? Jo, skal jeg skrue ned for varmen? Ja, tak. Det går lige ud til fyret. Hvad siger du til det, Shai? Er man cykler på cykel ude på motorvejen? Det er sikkerhedsmæssige hensyn, så er det ikke noget, jeg kunne finde på at agere med. Jeg tænker, det er lidt farligt, men nu når de to så under det mig overhovedet ikke. Jeppe var ikke kørt sådan noget. Ja, og jeg hørte over radioen, og sådan, jeg var overrørende lige at købe alle sammen med for, hvis du er ikke. Prøv at tænk på, hvis du kom sådan med 460, som vores bil kan køre. Jeg skulle lige til at, hvad hedder det nu, opfordrer dig til noget, men det tror jeg ikke. Kom. Prøv at, jeg ved bare, det ender galt, og hvem er det, der skal samle op? Ja, det er Mie eller dig, der er en eller anden.
Man kan sige... Sjæk, er du bange for højder? Du får lige den der til, hvis du engang skulle med Kasper ud og kigge på stjerner på bakken der. Ja, det er i hvert fald en stor ting at komme med Kasper op i bakkerne. Altså ikke, at jeg ved noget om det, men... Det lyder til, du har erfaring. Nej, jeg har gjort det med Amanda. Der var så godt nok ikke så mange stjerner den aften, men... Vil du høre den challenge eller hvad? Vi fire, vi laver en pakke nu, ja, om hvad vi skal gøre lige om lidt. Nå. Jeg synes, vi pukker på den bro igen. Ja, det synes jeg også. Nej, jeg har det bedre et endnu højere sted. Okay, se. Sjæk, er du bange for højder? Det kan du fandme tro. Altså, jeg kan ikke lide højder på nogen måde, men... Det er fedt. Det er fedt. Følelsen er fed, når man... er færdig med det. Ikke når man falder ned. Det gør du heller ikke her. Der er sikkerhed hele vejen rundt. Ja. Okay. Hvad siger I til... Der er en byggeplads herovre. Jamen, det ved jeg, lige så snart du bliver højt ned, så får jeg gummiben. Men så har du din arm jo til at trække dig op. Jeg skal bare sige, at det tager lang tid at klatre op i den. Nå, så der må også være højt deroppe. Det jeg har været op i den en gang. Ja. Ja, og det kunne være sjovt at måske hoppe ud over. Altså med faldskærm selvfølgelig. Ikke bare hoppe ud over vandet. Og jeg vil bare sige... At når I kravler op ad stigen, så er det meget vigtigt, at Kasper han går bagved, og det er sådan, han kan, det er ikke sådan, han kan stige eller noget som helst. Det er sådan, at hvis det er, at I nu skulle snuppe med, så kan han lige hapsi-snapsi, og så tager han lige fat i jer. Men Sjæk, du skal med? Nej. Det tør jeg ikke. Det bliver nødt til. For så må du gå foran Kasper. Så må han holde dig jo. Og så vender vi, hvis vi går hverandre bagved. Så vi ellers lige kan gribe dig, hvis det skal være. Så skal I bare huske, ingen telefoner, ingen radio, når I flyver. Ej. Så kan det galt. Sjøver, flyver, whatever. Falder med stil. Det er sådan lidt en pussy. Ja, men... Vi har ikke lavet en aktivitet sammen. Tænk lige på det. Det kunne være den første af mange. Og du skal tage din maske af, mens du er herinde, tak. Undskyld, herre. Kunne du lige høre, hvor mandig han var der, Kasper? Da han sagde det, med masken. Du skal med. Ej, jeg tør ikke. Jeg tør fandme ikke. Jeg tør sgu da ikke. Det var bare noget, jeg sagde for spil smart. Hvorfor siger du sådan noget med højder? Goddag. Og jeg glemte lige en... Eller jeg tabte lige en nål her hen ved døren. Den henter lige. No. Sådan der. Hvorfor ser I så sure ud? Tjek, hvad har vi til 50-100.000? En trehjulet scooter. Hvad sagde han? En trehjulet scooter? Sagde han lige... Jeg har hørt Amanda, men hvem var Amanda? Det sagde han faktisk. Hvem sagde det? Det gjorde han. Det gjorde han da. Jeg sagde, hvad har vi til 50-100.000? Så sagde han Amanda. Jamen, har du en trehjulet scooter? Hvem sagde det? Det gjorde Hugo og Mark. Har du en trehjulet scooter? En hvad? En trehjulet scooter. Hvorfor siger du sådan noget om Amanda? Ja, hvorfor siger du det? Det forstår jeg ikke. Hva? Er det et andet ting, der er også, Mark? Men de andre sagde, at du sagde noget. Det hørte jeg ikke. Hvad har jeg sagt? Du sagde... Du sagde et navn. Du sagde et navn. Jeg spurgte Sjæk, hvad kan vi få? Hvad har vi til 150-100.000? Så svarede du Amanda. Nej, gjorde jeg. Jo, du gjorde. Nej. Hvor mange hørte det? Jo, det gjorde. Jeg hørte Amanda. Maja. Det er slet ikke Amanda. Jeg hørte ikke noget. Du sagde sgu da Amanda. Nej, gjorde jeg. Jo, du gjorde. Sagde du havde en trehjulet scooter? Du sagde Amanda. Du sagde Amanda. Ja, men sagde I, så siger vi det. Men havde I noget til det? En trehjulet scooter? Det skal du da ikke sige. Tag det tilbage igen. Tilbage igen? Ja. Jeg vidste ikke engang, du kendte Amanda. Jamen, undskyld, men jeg har ikke sagt det. Prøv at høre. Nu siger jeg en ting til dig. Okay? Hvad er det? Nu starter vi forfra. Helt forfra. Okay, du går der. Nej, vent. Du går derud, så tager du buksen. Nej, jeg er ikke færdig med at snakke. Han er jo bare mongol. Mark. Ja. Prøv at vente til jeg er færdig med at snakke. Jeg siger, du går derud, tager bukserne af og kommer ind igen og fortsætter med det. Ja. Okay. Ja, det siger jeg også. Så for hvordan? Satan. Jeg skal have bilen. Ja, lad os gøre han og kigge på det. Prøv at han gik bare hen til mig, stillede sig, og så slog han mig af min motorcykel. Ja, sådan en har vi ikke. Hallo. Er du en kajl? Sagde du det? Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Hvad kan du lave den til? Den der Akuma. Ja. Den kan jeg lave til 79. Så den vil jeg gerne have. Yes, sådan der. Så skulle du bare skrive under. Ja. Skide godt. Ja, tak for det. Yes, jeg vil gerne have sådan en
motorcykel, den hedder Diablos Customs eller sådan noget. Ja, lad os lige kigge på den. Eller faktisk, kan du kigge på den her i stedet for, jeg tænker lige på noget andet. Den er den her en Wenny Dynasty, den er inde på sedaner. Ja, til 250, jeg ser lige hvad jeg kan lave den til. Den kan lave til 220. Den er sgu cool, ja. Hvad er det for en sige, du leder efter, min ven? Jeg skærer den. Så den der, så skulle du bare skrue under. Nej. Er det klart? Er det klart? Hvad laver du? Er det klart? Ja, nå, sorry, så vi går ned og kigge? Ja, for helvede. Men jeg skal... Du bliver nødt til at finde en anden, så. Åh, det er fucking fede farve, den der, jeg havde. Shit, mand. Den var godt lavet. Hvad hedder det? Hvad er det egentlig? Hvad kan man sælge sådan nogen for nu? 750 måske. Hvor er det, du sagde, Mads? Jeg har noget med 300.000. Jeg har 341.000 og komme 48 eller andet. Jeg sælger den her til 300. Maybe I could have done it different. Maybe I should make a change. But the end is almost here now. And I can feel the flames. Take a deep breath. Look to the sky.